Right for Rehab er et cykelløb for 75 skadede danske og udenlandske krigsveteraner. Fjerde etape kom i dag til Fredericia Kommune, og blandt andet blev Egeskov Kirke passeret af hele tre cykelhold. Veteranerne er på den ene eller anden måde kommet til skade i deres tjeneste for Danmark. Enten fysisk eller psykisk, for nogen begge dele.